Hvad satan sidder I alle sammen og tænker lige nu? Kraus igen? Endnu en konger af Premier League? Hvordan gør han det? Well, jeg sætter mig ned og rent faktisk tager mig sammen til bare at trykke optag. Det er faktisk bare det. Det var faktisk ikke så svært. Jeg skulle have gjort det noget før. Men her er vi altså tilbage igen, mine damer og herrer. Endnu en gang en episode af Kongerne af Premier League i dag. Og jeg nyder faktisk virkelig bare at lave sagen lige for tiden, fordi jeg føler, det går virkelig godt. Og jeg føler bare, responsen på episoderne er så enormt fantastisk. Så det giver mig simpelthen bare lyst til at lave endnu mere af det. Så tusind tak til jer for det i hvert fald. Først og fremmest vil jeg lige sige, at jeg ved i sidste episode, der spurgte jeg, eller jeg sagde til jer, at hvis jeg har nogle tips til, hvad man ligesom lige kan gøre i karrieremåden, der kan gøre det bedre og så videre, så må I endelig gerne skrive det, og det var der rigtig mange af jer, der har gjort. Jeg har skrevet lidt ned og så videre, og der er nogle ting, jeg vil prøve at kigge lidt mere på, så tusind tak for det. I er stadig velkommen til at skrive en masse, hvis det endelig er. Først og fremmest var der i hvert fald en, der skrev, at vi lige skulle tage kig på stillingen, og jeg tænker, ved du hvad, lad os faktisk bare generelt tage et kig på, hvordan sådan hele, det hele lige står til. Sådan hele stillingen, fordi en ting er, okay, vi kan se top 6, men det er mest også, fordi vi faktisk ikke kan se Arsenal i top 8, og der var en, der skrev, at han gerne vil se, hvor Arsenal lå, så ja, let's go, lad os lige expose Arsenal, fordi åbenbart i FIFA er de, holy shit, okay, det er voldsomt. Ja, så vi kan se i tabellen her engang, vi er altså top, man kan sige, top 6 er mere eller mindre ligesom i virkeligheden, altså vi har lige, eller hvad hedder det, oh, der var den, altså vi har faktisk bare lige Arsenal, der mangler, i stedet for Wolves. Selv Leicester og Everton ligger der op, så det er jo egentlig ikke, fordi det er sådan mega urealistisk, men så har du så lige Arsenal, der ligger nummer 17, men jeg har absolut ingen idé om, hvordan fanden kan det gøre, men det er meget sjovt, så ja, det er sådan, det står til i hvert fald, og så vil jeg også lige hurtigt tage et kig på, fordi en ting er, at vi har topscorerlisten, men jeg vil gerne kigge på alt, du ved, assistlisten og så videre, så lad os se her, vi har så Timo Werner, 16 basser i 22 kampe, vanvittig statistik, Havertz er også deroppe af med 11 basser, på 21 kampe, hvilket er virkelig godt, og så har vi lige hurtigt Sirik, der sniger sig ind med 6 mål på 20 kampe også, men ellers udover det, så har vi egentlig ikke de helt store. Man kan sige, Leicester ligger med Harvey Barnes og alle spillere. Raheem Sterling, Jay Rodriguez. Det er nogle sjove spillere, der ligger højt, men okay. Vi har, hvad med assistlisten, der ligger Havertz og Werner. Begge to top. Bruno Fernandes, Ziyech også. Hold da kæft. Okay, vi i hvert fald, vi topper listerne. Det kan vi vist roligt sige. Hvad har vi ellers? Rent Bur topper vi også. Let's go. Gule kort. Den topper vi så ikke, og det er så egentlig, jeg heller ikke har noget imod, at vi faktisk ikke topper. Jeg er faktisk slet ikke, wow, vi har ikke engang, vi ligger ikke engang på listen. Det er faktisk ret vildt. Hvad med røde kort? Det har jeg så også svært ved at forestille mig, at vi overhovedet gør. Det gør vi heller ikke. I'll take it. Hvad med F? Nej, FA Cup, det er ikke så meget. Der har vi kun spillet en enkelt kamp. Carabao Cup. Who gives a shit? Hvad har vi ellers? Champions League. Der ligger vi også godt til. Vi ligger på en del, eller Werner ligger på en del topscore med 5 basser. 4 kampe. Kun 4 kampe, dude. Og så har du de andre, de har spillet 6 kampe. Wow, basically næsten alle andre på listen har spillet 6 kampe. Det er faktisk kun lige Werner, og hvem kan jeg se mere? Firmino. Damn. Pretty good. Okay, få dage senere. Hvad sker der her? Bare så interesseret i at købe kursis for 78,5 mil. 78,5 mil. I'm sorry to say. Det er eddermame med mange penge. Det kan jeg slet ikke. Det kan jeg slet ikke forstå. Like, altså, det er meget, man kan sige, career mode er meget realistisk, fordi det er igen Barca, der bare smider en masse milliarder penge efter en lidt middelmådig spiller. Okay, ikke for diskursivt, men I ved, hvad jeg mener. Coutinho, Dembélé, de der transfers der. Det, så career mode er meget realistisk. Hey, hvem siger, kan jeg ikke er realistisk? Like, prøv her. Altså, det er med mange penge, jeg har svært ved. Jeg har svært ved at sige nej til det, men jeg vil gerne prøve at uddelegere en forhandling. Lad os sige, vi vil gerne have, lad os prøve at se, om vi kan få 100 mil fra ham. Okay, lad os se, hvor meget Barca, de er åbenbart meget desperate. 100 mil, og vi går ikke under, lad os sige, vi går ikke under 90 mil, fordi jeg har ikke noget behov for at sælge Kovacic, men altså, hvis vi får så mange penge for ham, det er bogstaveligt talt Verratti-transfer, som vi tjener hjemme lige der, så kan vi gå ud og hente en anden midtbanespiller i stedet for. Altså, ja tak. Jeg tror også lige hurtigt til at kigge på, hvad vi har af kampe, der skal spilles i den her episode her. Fordi den første, vi skal tælle lige om lidt, det er mod Fulham. Så har vi Leeds bagefter, så har vi faktisk Leicester City. Det må næsten være i FA-Cup'en. Og så har vi United i Carabao-Cup'en. Jeg er rimelig sikker på det sådan i hvert fald. Aston Villa lige bagefter. Og næste måned kommer vi ind til West Ham. Okay, og så kommer der Champions League. God damn. Okay, så det er vel så de 6 kampe, vi har. Vi har Fulham, Leeds,
Leicester, United, Villa og West Ham. Lad os sige, i hvert fald 100% sikker på, at vi spiller mod Leicester, og 100% sikker, at vi spiller mod United. Så tænker jeg, at vi tager kampen mod West Ham også. Det ser vi lige på. Vi har som sagt den første kamp her mod Fulham, som jeg kommer til at simulere. Og holdopstillingen ser sig således ud lidt anderledes. Jeg prøvede den her, det var den også nogen, der skrev sidst, at jeg skulle prøve den her 4-2-3'en lidt mere. Nu prøver vi bare at simulere det mest af alt, bare fordi jeg kan få Zakaria lidt mere i spil. Han er en spiller, der bliver sådan lidt left out. Mount får lov til at komme ind og spille også. Vi kan lige gå over hele holdopstillingen. Vi har altså Kepa. Forsvaret er, som det altid plejer at være, med Azpilicueta, Rüdiger, Chilwell. Som sagt, Zakaria kommer ind ved siden af Kanté. Vi kører med Ziyech og Havertz ud på de, altså det er 4-2-3'en smal, som I kan se, så de er stadigvæk offensiv midt, men du ved, de er dem ude på kanterne. Mount, som sagt, offensiv midt, virkelig lækkert at få ham lidt mere i gang. Det var der også nogen, der skrev, og det synes jeg er en virkelig, virkelig god idé. Så det prøver vi altså med, og så selvfølgelig Timo Werner op foran. Og således, flotte start til halvleg 0-0, og wow. Det går ikke godt. Jeg ved ikke engang, hvorfor der står, at Fulham har haft 0 skud. Jeg er rent sikker på, at de havde sådan en chance lige pludselig, som lignede den basically var på vej ind. Men anyways, 0-0, Fulham har alt boldbesiddelsen. Vi skaber bogstaveligt talt ingenting, så ja, der skal ske lidt ændringer. bare en lille smule. Jeg tænker sgu bare, at vi går tilbage til vores vandholdopstilling. Den her, vi kører Werner Havertz op foran, hvis vi nu kører en C igen der. Beklager Mount. Det er, hvad det er. Vi kører, skulle man nærmest lave en dobbeltskiftning her med Verratti. Det kunne faktisk også godt være, at vi bare skulle køre Mount, og så i stedet for Zakaria ud, fordi han er lidt mere defensivt orienteret. Så det bliver Verrattis debut i en kamp mod Fulham. Det var ikke det, jeg havde regnet med, men vi giver det et skud. Oj, så kører vi her. Oj, Timo Werner skulle have haft noget, før han får den der alligevel. Thank God. Jeg sad godt nok og blev sådan lidt, pas nu på her, drenge. 1-0 til os. Det er første afslutning i hele kampen. Vi tager det gerne. Og så tænker jeg også bare, at vi lige ordentligt skal lavet et par udskiftninger igen. 66 minutter spillet, 1-0. Hvis vi bare kan køre den hjem, det kunne være fantastisk. Så tænker vi lige smider en Jorginho i stedet for Mount. Lidt mere defensiv. Og hvis vi lige smækker en, jeg tror vi smækker en AC'en i stedet for, nej, ved du hvad, det gør vi gør det her i stedet for. Sådan der. Og så bliver der fløjtet af, mine damer og herrer. Puha, det er holdt hårdt. Også fordi vi havde bare aldrig bolden, som I kan se, 64% boldbesiddelse til Fulham. Fuldstændig vanvittigt, men vi vinder, og vi holder clean sheet, boys. Fucking go. Det er så vigtigt. Ved du hvad, jeg er nærmest ligeglad med, at det ikke var kønt at se på. Men jeg lagde lige mærke til, at vi har ikke fået lavet de udskiftninger, jeg faktisk lavede. På grund af, at bolden ikke kom ud af spil, efter jeg lavede de udskiftninger. Holy, wow. Okay, det er så også vildt. My God. Så Barca er villig til at give 92 millioner for Kovacic. Are you kidding me? Manden er 26. Okay, jeg ved også godt, vi gav os 95 bill for Verratti, men alligevel. Ja, jeg er fucking på. Det synes jeg nok er fuldstændig voldsomt. Det kom bare ud af ingenting, det der. Altså, Kovacic er en fin spiller. Igen, 26 år. Højt rated. Og ikke fordi, altså, han kan jo stadig nå at blive bedre, men jeg tror, jeg er bare i chok. Jeg er bare rigtig meget i chok. Nå, jamen, det var et meget uventet twist, der kom på den her episode. Det vil jeg gerne indrømme. Men det bliver spændende at se, hvad der sker. Det kan også godt være, at forhandlingen bryder sammen, og der så ikke sker noget anyways, og så beholder jeg bare Kovacic, men ja, det glæder jeg mig til, og det glæder jeg mig til at lade mere om. Meanwhile, at Schmeichel er skiftet til United, det er også en interessant transfer. Okay, noget der dog er endnu mere interessant, det er, at vi har en kamp mod Leeds, som vi skal ind, og vi simulerer den her gang også, fordi jeg alligevel tænker, der er nogle vigtige kampe, vi kan spille, så lad os bare gå ind og få sat den holdopstilling. Og jeg tænker, holdopstillingen, vi kører med, kommer til at blive således her med Kepa på kassen, Aspi, Silva, Rüdiger, Chilwell nede i forsvaret. Vi kører tilbage til den her 4-1-2-1-2, hvor vi har Kante på den defensive midtbane, Jorginho, Ziyech og Verratti, mine damer og herrer. Et, fordi ja, han er vores nye signing, så lad os da bare komme ind og få ham brugt lidt. Og to, hvis Kovacic alligevel er på vej ud, well, så er der ikke rigtig nogen grund til, at vi bruger ham. Så har vi til sidst, men ikke mindst selvfølgelig, Werner og Havertz oppe foran. Ej, det er godt spillet af Leeds, det der. Det er farligt. God damn it.
Cook bringer dem på 1-0. Og det værste ved det her, det er, at jeg tror, at det her var den sidste kamp, vi manglede for at få de 7 kampe i streg med clean sheet. Så det er bare great. Øj, det er en god chance. Ja tak. Så kommer vi på 1-1, hvor det er vigtigt. Hakim Ziyech, lige når det var Kai Havertz, der lagde den ind til ham. Godt mål. Selvom jeg ikke kunne se det. Jeg går ud fra, at det var et godt mål. Så bliver jeg fløjt til halvleg. 1-1. Et mål hvert kvarter fra Cook. Kvarter se. Og så bliver jeg fløjt til halvleg her. 1-1. Og som I kan se, vi sidder så hårdt på den kamp. Det er fuldstændig vanvittigt. Det står, vi har haft 3 skud, en chance. Jeg vil sige, de andre skud, vi har haft, har været rimelig gode muligheder. Rimelig vanvittigt gode muligheder. Der skulle have været sparket ind, men det er en anden snak. Jeg ved ikke, hvorfor der kun står, vi har haft en chance. 71% boldbesiddelse. I mean, det taler for sig selv. Vi burde være foran. It is what it is. Vi kører videre. Ej, var det smukt. Læg den ind til Timo Werner. Hvorfor? Det lignede, han ikke fik stålen på. Oh my days. Ja, okay. 65 minutter spillet. Stadigvæk 1-1. Jeg ved, normalt, når jeg simulerer, jeg plejer jo kun at tage med i videoen, og der vil rent faktisk score. Nu tror jeg lige den der chance med, bare lige for at vise jer. Det er sådan nogle chancer, vi brænder. Det er sådan nogle chancer, vi har brændt i hele kampen, som gør, at vi faktisk ikke er foran endnu. Og det er forfærdeligt. Jeg vil bare lige vise jer, hvor slemt det faktisk var. Som sagt, 65 minutter spillet. Lad os se, om vi kan nå at få lavet nogle udskiftninger den her gang, inden der bliver flyttet af. Jeg ved bare, det er svært at se, hvad det skal være, men måske en SPN. Eller undskyld, en Reece James ind på højre bakken. Pulisic ind i stedet for Werner, måske Havertz, få nogle friske ben ind. Jeg tænker, det er det, der kunne hjælpe på det. Og så måske en Mount i stedet for Ziyech. Vi giver det et forsøg. Oh god, oh my god, det er simpelthen løgn. Leeds kommer på 2-1. Og der har spillet været 80 minutter. God damn. Ja. Jeg skal se, om jeg kan nå at redde det her. Come on, Pulisic. Det er simpelthen sådan en god bold i dybden. Skal altså bare, den skal altså ind, den her. Come on, Pulisic. Det er løgn. Vi brændte bare ikke den der. Oh my god. Come on. Lige en sidste chance her. Mason Mount. Hvem har vi inde? Foran. Kommer ind der. Nej, hvor er det sygt. Ja, Kepa, kom med op. Hele flokken. Sidste chance. Aller sidste chance i kampen, det her. Og den falder ikke for fødderne af Reece James. Og der bliver fløjt af der. Oh my god. Hvis jeg nogensinde har set et upissehamrende ufortjent resultat, så er det det der. Jesus. De har 2 chancer, Leeds. Vi har et boldbesiddelse, vi har masser af chancer. Også bare den, vi havde, mens vi simulerede. Den, jeg viste jer med Timo Werner. Hvordan tabte vi den der kamp? Nå, man kan sige, der var en del af jer, der faktisk også skrev, eller der var nogle stykker i hvert fald, der skrev sidst, at jeg skulle prøve at tage nogle interviews med efter kampen også. Jeg tænker, vi har lige tabt. Hvilket andet bedre tidspunkt at gøre det på end nu? Lad os se, hvad de har at sige til det. Chelsea taber endelig. Lyder bare, som de har ventet på de 100 år. Og Steven som ubesejret slut. Hvad tænker du om det? Ja. Det var fint, så det var. Vi skulle have fortsat gode takter. Det var bare et spørgsmål om tid. Vi skulle have fortsat de gode takter. Jeg forventede, at vi ville spille, eller vi ville fortsætte sejr, Steven. Desværre gik det anderledes. Nu er det op til os at vinde endnu stærkere tilbage. Og det er jo sådan set bare facts. Uheldigvis for dit hold scorede lige United sejrsmålet 10 minutter før slutholdet på en utrolig tæt kamp. Utroligt tæt kamp, det ved jeg, man kan kalde det. Sort uheld, de spillede bedst. Det er uacceptabelt at tabe denne slags kampe. Det må simpelthen være sort uheld. Vi var slet og ret uheldige i dag. Drengene gjorde det glimrende på en hvilken som helst anden dag. Havde vi vundet, det er facts. Det er en skam at tabe på den. Okay, det er noget, jeg ikke kan læse. Nice. Man skal åbenbart være fucking speedy Gonzales til at læse her. Jeg er sådan nederlag til lige så noget en overraskelse. Hvad siger du til det? I prefer really not to speak. If I speak, I'm in big trouble. Vi lærer fejl, hvis jeg fremad. En stor overraskelse. Prøv at høre her. Vi ser fremad, der er ikke så meget at komme efter. Vi ser frem mod de næste kampe, vi kan ikke lade den enkelte nederlag slå os i kurs. Og det er også bare facts. Vi har spillet så godt indtil videre. Et lille nederlag til Leeds. Skal ikke lade os slå ud på nogen som helst måde. Og det skal det altså den grad ikke, fordi prøv lige at overveje det her. Kovacic, mine damer og herrer, solgt til Barca. Vi har fået 40 mil i banken. Eller undskyld, 40 mil. 80 mil i banken. Det er
fuldstændig latterligt at tænke på. Jeg simpelthen, altså problemet er, nu er vi jo nødt til, det er ikke problemet, men vi er nødt til at gå ind og finde en erstatning. Fordi vi har lige hentet Verratti ind. Man kan sige, salget af Kovacic dækker alene for det, næsten for det, vi gav for Verratti. Så nu har vi råd til at gå ud og købe endnu en ny spiller, så lad os prøve at tage og kigge på det. Og jeg har altså den helt rigtige spiller til den rolle. Det er altså Luka Modric, vi er inde og kigge på her. Og grunden til at gøre det, det er fordi, jeg ved godt, at han er gammel, 35 år. Han bliver ligefrem ikke særlig bedre, tværtimod. Men jeg tænker også bare samtidig, som sagt, det her det er kun en enkelt sæson, vi spiller. Vi har ikke brug for at gå ud og hente en eller anden, der kan udvikle sig til at blive fantastisk. Altså, vi skal bare have en, der er vanvittig lige nu, som kan carry vores hold. Og det kan Luka Modric. Så lad os se, om Real Madrid er interesseret i at sælge. Jeg føler egentlig ikke, der er så meget med at komme efter. Jeg tænker, vi byder de her 40 mil, de ser os, vi skulle byde mellem der omkring i hvert fald, for at have en chance for at signe ham. Så lad os afgive det. Lad os se, hvad de siger til det. Jeg synes, det er rimelig pris for Modric. Vi er tilfredse med forholdet. Let's go! 40 mil for en spiller, der er 35 år. Er latterligt mange penge. I get that. Men jeg kan prøve her. Vi er desperate. Vi skal have en spiller lige nu, der kan gå ind og forberede eller forbedre det her hold her. Og det kan Modric bare. Altså, han kommer til at være en af de største stjerner på hele holdet. Så der er ikke så meget at komme efter. Lad os starte med hans rolle i klubben. Prøv at høre. Der er ikke noget at komme efter. Nøglespiller. Lad os se, hvad de siger til det. Det var det, vi håbede på. Let's go. Kontraktlængden. Jeg ved ikke, hvad de selv havde forestillet sig. Og igen, det er også lidt irrelevant i forhold til det hele. Jeg tror bare, vi prøver at sige 3 år. Hvad siger det? Det var det, jeg så spurgte. Jamen, det er fantastisk. Vi kan enes. Ignorere frikøbsklausul. Og så har vi altså til sidst hans løn. Han er simpelthen ligesom ved ret til sidst, vil han også gerne gå ned i løn fra 190 til 120. Det forstår jeg simpelthen ikke. Jeg har svært ved at se det. Jeg ved godt, der er det der med transferbonus og kampespillet og så videre. Og jeg ved godt, folk skrev i sidste episode, at man sagtens kan prøve at fjerne det. Jeg har det bare sådan, at jeg gider ikke at tage chancen, hvis jeg siger lidt pludselig, nej, så kan vi ikke blive enige alligevel. Prøv at høre, vi har pengene. Lad os gøre det. Tidligere Ballon d'Or vinder til klubben. Hvor er det vanvittigt. Vi skifter altså en kroatisk midtbanespiller ud med en anden direkte. Velkommen til, Modric. Altså, velkommen til. Hold kæft, mand. Det kommer til at blive så vanvittigt, det her. Og med det, så er det langt og længe blevet tid til, jeg vil sige, den første kamp, vi skal spille, og så alligevel ikke, fordi, altså ja, vi spillede teknisk set den kamp før, men den første rigtige kamp, vi skal ind og spille, det er altså Leicester, vi møder her i FA-Cuppen. Runde 4, tidligt at møde en så god modstander, så vi skal altså også stille op med en stærk opstilling. Og den holdopstilling, den har vi altså her. Mendy på kassen, Rhys James, Silva, Rüdiger, Chilwell ned i forsvaret. Så er det Zakaria, der får lov til at prøve at starte på midtbanen den her gang. Se hvad han kan. Jorginho på midtbanen sammen med den nye signing, Luka Modric. Også selvom jeg egentlig ikke er så meget for at smide ham ind sådan allerede. Problemet er bare, at Verratti åbenbart har sådan 20 i stamina, så han er mega træt. Så han kan vi ikke bruge. Så har vi Ziyech op på den offensive midtbanen med Werner og Pulisic. 2 lynhurtige angribere, så det skal nok blive rigtig interessant. Jeg ved også godt, den stadigvæk står på verdensklasse. Jeg giver lige sidste skud. Se, hvordan det går på verdensklasse. Hvis vi igen slår Leicester sådan relativt nemt i den her kamp, så tror jeg helt ærligt bare, at vi begynder at sætte den op på legendarisk fremover. Så er der en kontramulighed her. Får den op her til Luka Modric. Vi får ham altså i gang. Sætter ham i dybden der igen. Ui, Luka Modric! Skal han have sit første mål for klubben? Allerede! Luka Modric! Sikke en debut, mine damer og herrer. Det var derfor, vi hævde ham ind. Prøv at se, hvad han kan. Hvor er det vanvittigt, det der fantastisk bold i dybden af Ziyech. Og Modric, den der afslutning, den sidder bare perfekt. Stolpe ind. 1-0 til os. Ui, vi tager fordelen med Timo Werner. Ind til højre benet. Og den sidder der. 2-0, mine damer og herrer. 31 minutter spillet. Og jeg tror også godt, vi kan... Det er tidligt at konkludere, selvfølgelig. Det kan være, at vi smider hele lortet senere. Men som det ser ud lige nu, så skal vi nok op på legendarisk. Fordi det er lidt for nemt, det her. Ui, Timo Werner. Hvem har vi her? Hakim Ziyech. Og så bliver det 3. Ja, okay. Wow. Jeg havde så ikke regnet med, at det ville blive... Så nemt som det her. 336 minutter. Ja, okay, det er måske lige voldsomt nok. Men vi tager det gerne med. Skal det virkelig allerede være 4? Det forstår jeg ikke, det her. Er jeg sikker på, at den var på verdensklasse og ikke professionel?
Selv de kampe, jeg har spillet sådan i de seneste par episoder på verdensklasse, har trods alt været lidt udfordrende. Sådan, det kunne godt blive lidt tæt. 4-0. Jeg ved slet ikke lige, hvad der sker. Ja, det er jeg så virkelig ked af det her. Det er jo bare lidt nederen. Hvis jeg vidste, det var så nemt, så havde jeg nok ikke sat den på kun verdensklasse. Det er bare sjovt, fordi jeg ved bare, hvis jeg satte den op på legendarisk, så havde den sådan stået 0-0 lige nu. Leicester 70% boldbesiddelse. Ingen afslutninger til nogen af holdene. Det er altid sådan, det er. Verdensklasse, det er for nemt. Legendarisk, det er for svært. Oh well, det er, hvad det er. Yes, prøv at høre. Halvleg blev der fløjtet til her. 4-0 til os. Det er spild af min tid at sidde og spille resten af den her kamp her. Også fordi det er selvfølgelig ikke sjovt, når jeg bare sidder og scorer på ja, alt. Så det er ting, jeg gør. Vi laver lige hurtigt nogle udskiftninger. Lad os lige få en Emerson ind. Lad os få... Ej, det ved jeg så ikke. Lad os lige se Mount. Tammy. Og... Hudson-Odoi, men har man 4? Ja, præcis. Vi har ikke 4 udskiftninger. Så gør vi sådan her i stedet for Hudson-Odoi ind der. Og... Tilbage med... Spørgsmålet er, om det skal være Werner eller... Vi tager Pulisic ind. Og så smider vi i stedet for Emerson herud. Og det jeg så bare gør nu, det er simpelthen bare... Jeg springer bare til kampresultatet. Hvis den står, at Leicester har vundet 5-4 nu eller sådan noget, så går jeg amok. Lad os se, hvad det blev. Okay, den endte bare 4-0. Det var faktisk bare det. Og vent. Min udskiftning er talt. Min udskiftning er talt ikke. Det troede jeg så faktisk, de ville gøre. Okay, så det eneste, der skete, det var Kante kom ind i stedet for Zakaria. Det var jo lidt åndssvagt. Nå, prøv at høre. Anyways, vi vinder 4-0. Vi er videre i koppen, og vi er også 100% sikre på, at den skal på højere sværdesgrad nu. Men det bliver altså først fra næste episode af, fordi jeg er nødt til, for nogen vil måske sige desværre, inklusive mig selv, jeg er nødt til at simpelthen cutte episoden her, for jeg har lige siddet og redigeret hele episoden færdig. Den blev over 40 minutter lang. Det var jeg overhovedet ikke, eller jeg tror, den blev lige under 40 minutter lang. Deromkring i hvert fald. Det var overhovedet ikke planen. Åbenbart så har jeg brugt mega lang tid på alt muligt andet i den her episode her. Og som I ved, det her med, hvis man kommer op og nærmest i de 40 minutter, så er det alligevel der sådan et, så lad os måske, I ved, dele den op, ligesom jeg gjorde med episode 11 og 12. Det har nok mest af alt at gøre med det her med, at der har været transfervindue og sådan noget i den her episode her. Når der ikke er transfervindue længere, jamen, så er der heller ikke så meget at se til det pludselig. Så er det bare ren kampe. Så det er derfor, jeg vælger at cutte den her. Den anden grund til, at jeg gør det også, det er simpelthen fordi, så kan jeg faktisk få den her video ud i dag, fordi det er fredag, mens jeg sidder op til den her video her. Det er samme dag, som jeg egentlig gerne ville have haft videoen op på, men det blev lidt sent. Ikke mindst også fordi episoden så åbenbart blev sådan lidt længere, end jeg havde regnet med. Så det, at jeg faktisk deler videoen op, eller episoden op, gør, at jeg faktisk kan få videoen op i dag, hvilket jeg faktisk er virkelig, virkelig glad for. Så det er derfor, jeg har valgt at gøre det på den her måde her. Så jeg beklager virkelig, ked af, at jeg cutter den der, også fordi det var sådan lidt, ja, det var ikke så meget kamp i faktisk noget at se den her episode her. Jeg vil dog sige, næste episode, fordi jeg har jo sjovt nok allerede optaget den, Det bliver rimelig godt. Jeg kommer til at sætte den op på legendarisk. Faktisk i alle kampe, jeg spiller i næste episode. Så ja, det bliver spændende. Håber i hvert fald, I vil glæde til at se den. For nu så er jeg som sagt virkelig ked af, og jeg forstår godt, hvis I er lidt utilfreds med det. Det er faktisk helt fair. Jeg er selv ikke sådan mega tilfreds med det, sådan jeg skal gøre det. Men det er bare den måde, jeg vælger at gøre det på min kanal. Så jeg håber selvfølgelig, at I forstår. Men udover det, så er der så gerne at sige en tusind tak, fordi I så meget sammen. Virkelig, jeg kan simpelthen ikke beskrive, hvor meget jeg sætter pris på den støtte, jeg får på serien her. Og derfor lover jeg selvfølgelig også, at næste episode allerede kommer ud så hurtigt, som den kan i hvert fald. Så det skal I ikke bekymre jer om. Men ja, udover det, så er der så gerne at sige en tusind mange tak, fordi alle som alle sammen. Hvis jeg har nyt videoen her, så glem endelig ikke at gå ned og smid et like på den. Subscribe, se mere. Og vi ses.